Beo, jeg ringede til min nethalløj, for jeg skulle undersøge det der med, hvorfor min router er så langsom, og alt det der pis, det kom jeg ikke videre med. Der var ikke nogen, der havde en løsning på det. Men det sjove var ham der, dem der havde givet mig min fiberbox til nettet, ikke? Hvad var han sagde? Han sagde, ja, hvis du sætter den ind i port 4, så skulle den være lidt bedre, eller andet. Ja, det står der ikke nogen steder. Nej, nej, det er et eller andet, hvis du sætter den hen i port 4, så skulle det være bedre. Det skulle du være lidt hurtigere, siger han, eller et eller andet. Så skulle jeg skifte den. Altså du ved, der er jo 4, eller der er jo nogle porte i, men siger, jeg skulle sætte den i port 4 i stedet for 1'eren. Så sidder jeg bare og tænker, hvad så alle de andre mennesker, der ikke gør det?